Jeg fandt ud af, at jeg ville vælge en erhvervsuddannelse inden for fødevare, jordbrug og oplevelser, fordi at jeg var inde og læse om det, og der var rigtig mange muligheder i det. Jeg valgte min uddannelse, fordi jeg har arbejdet som tjener og opvasker, og ligesom den vej igennem fik lov at snakke med en masse mennesker og finde ud af, at det var jeg rigtig god til. Det, der er fedt ved den her uddannelse, det er, at man også kommer ud i praktik. Jeg får lov til at komme ud og arbejde med mine hænder, jeg får lov til at være kreativ, og jeg får lov til det hver dag. Der ligger meget ansvar, og man får lov at prøve meget. Og det betyder også, at der er en meget klar rød tråd og sammenhæng mellem undervisningen og så ens læremål. Nogle uger så har du måske ikke så meget for, hvorimod andre uger så skal du fokusere på projekter og fremlæggelser. Men til gengæld kræver uddannelsen, at man er til stede og tager ansvar for sin egen læring, når man er i skole. I fritiden så kan vi godt lide at spille badminton, billard og bordtennis på skolens faciliteter. Vi snakker også ofte om mad og retter. Jeg har haft et selskab, hvor det var, at jeg skulle finde en menu, hvor at hele min klasse har hjulpet mig med sådan at finde ud af, hvad det skulle være. Så der er rigtig meget sammenhold i klassen. For os, der kan være mega fedt, og måske bare køre på noget virksomhedsbesøg, eller der er nogle kammerater, der har et landbrug, så tager vi hjem og kigger på det. Grundskolen, det er det valg, der er taget for dig. Det er de fag, du skal igennem, og her vælger du din retning, og hvad du egentlig synes er interessant. Du er meget mere aktiv, og du laver en hel del mere sådan noget håndarbejde. Det er meget varieret undervisning, som også hjælper en, hvis man måske har lidt svært ved at holde fokus foran den skærm hele dagen. Det, der har overrasket mig mest positivt ved den her uddannelse, det er faktisk, at når man lærer noget teoretisk, og man kommer bagefter ud i praktikken, så kan man faktisk se sit produkt. Hvor mange timer man lige pludselig er villig til at lægge i det, når først man kommer i gang med det. Fordi man får en helt anden passion for det, man laver. Det, jeg drømmer om i fremtiden, det er at komme til udlandet en tur. Muligvis få lov at røre ved noget inden for noget medicinal også. Jeg drømmer faktisk om at have mit eget en dag, og så selv være en del af produktionen i det, og selv være en af kokkene. Og så lige nu her efter skole, så skal jeg lige ud og arbejde lidt på nogle forskellige gårde og få noget erfaring og se, hvordan man gør det rundt omkring. Der er jo ikke 2 landbrug, der er ens. Hvis du er i tvivl, om du skal vælge en erhvervsuddannelse, så vil jeg give dig det her råd. Det er bare med at komme i gang, hvis du kan lide at bruge dine hænder, hvis du kan lide at være kreativ, og hvis du kan lide at have meget om ørerne. Hvis man kommer på introkursus her, så er det rigtig vigtigt, at man går over og spørger. Som regel, når vi får klasser ind, der kommer og kigger, så står de over et hjørne og lytter, når vi fortæller. De er meget velkomne til at gå rundt, komme hen og se, hvad vi laver. Undersøg elevløn, skolehjem, alt andet, som der skal til for, at du kan tage den her erhvervsuddannelse, så man altid er lidt forberedt, når man går ind i det.